Historie fra Bibelen. Peter bliver en af Jesus' disciple. Det er Jesus, Guds søn og verdens frelser. Jesus voksede op i Nazaret og blev døbt af Johannes i Jordanfloden. Jesus fortalte alle om Guds kærlighed og gjorde dem, der var syge, raske igen. En dag så Johannes døberen Jesus skulle forbi og sagde til folk omkring ham, at Jesus er Guds lam. En af dem, som hørte det, var Andreas. Han havde en bror, der hed Simon. Det er ham, der senere kom til at hedde Peter. Andreas løb hen til sin bror og sagde, jeg har mødt Kristus. Simon fulgte med Andreas hen for at møde Jesus. Jesus så på Simon og sagde, dit navn er Simon, Johannes' søn, men du skal kaldes Peter. En anden dag gik Jesus ned i Genesarets sø, og en masse folk ville gerne høre ham fortælle om Gud. Jesus så, at Peters båd lå lige der. Andreas og Peter så og ordnede deres fiskenet. Jesus gik ombord på båden og spurgte Peter om at sejle ham ud på søen. Sad Jesus på Peters båd og undervisede folk der. Da han var færdig, sagde han til Peter, at han skulle sejle ud på dybe vand og kaste sit fiskenet ud, så han kunne fange nogle fisk. Men Peter svarede, jeg arbejdede hårdt hele natten og ikke fangede noget som helst. Når du siger, at jeg skal gøre det, så prøver jeg igen. Peter fangede vildt mange fisk. Så mange af fiskenettet. Hvis han ikke kunne holde til det, han kaldte på en anden fiskerbåd for at få hjælp. Snart var begge både fyldt af fisk. Da Peter så alle de fisk, knælede han foran Jesus og sagde, herre, gå væk fra mig. Jeg er ikke et godt menneske. Jesus sagde, vær ikke bange. Følg mig, så vil jeg gøre dig til menneskefisker. Da de kom ind til land igen, lod Andreas og Peter alle deres ting ligge og fyldtes med Jesus. På den måde blev Simon Peter en af Jesus' 12 disciple og venner med ham resten af livet.